Vi har over tid med J. Jensen Materieludlejning snakket omkring deres grønne omstilling. Så da Hilti lancerer vores nye platform, Neuron, er dette det perfekte match for J. Jensen. Jeg hedder Kim Østergaard, og jeg er direktør her i J. Jensen Materieludlejning. Jamen, jeg har lovet lige kort at fortælle om, hvorfor vi har valgt en ny løsning på værktøjer. Og det har vi, fordi vi i mange år har haft et godt samarbejde med Hilti, og de er kommet med en ny Neuron-serie, som vi ser som fremtiden for os, hvor vi igennem den kan styre vores værktøjer. Hvor er de henne? Vi kan track dem, vi kan se, hvor effektive de er, da batterierne kan sladre om, hvor tit maskinerne bliver brugt osv. Og det forventer vi så på sigt kan give en besparelse, og dermed kan vi kunne leje det billigere ud. Og vores nedrivningsafdeling kunne have en kæmpe fordel af det også. Så det er det er samme batteritype, der kører på alle maskinerne, så det er jo en kæmpe fordel også for os. Det ser vi som en rigtig god løsning for fremtiden. Så en platform, som er fleksibel, digital og nu og i fremtiden kommer til at dække alle J. Jensens arbejdsopgaver.